Ostemad til Molly. Ostemad til Morten. Jeg ved ikke, hvad der er sket i dag. Det er simpelthen sovet til klokken 9:30. Klokken er allerede 10:30 nu. Er det allerede en time, siden vi stod op? Jeg tror, det er det, der skete inden der. Jeg er fuldstændig ballert. Så var det klokken 9:30, og så har du bare taget en time at komme herop for at sætte sådan og spise morgenmad. Hvad fanden foregår der? Vi skal tidlige ting i dag, ikke, Molly? Ja, og jeg lige aftalt med nogle af gutterne, at vi skal ud og skate igen på torsdag. Så jeg håber, at den gamle krop har lige kan nå at restituere. Altså, jeg er øm i min tricep. Hvordan delen kan man blive øm i sin tricep af at skate? Det kan man ikke. Jeg forstår det ikke. Så, mere foam roll til lillefar. Kan du mere ost? Hej. Er det dit nye favoritnummer, det der? Jeg lægte lige godt til rette. Alt, der er noget med røv og rust røv og Malte Køjne og hiphop, det er bare lige henne. Så. Du har en kæmpe røv. Ja, ligesom din mor. Ja, der er spændende, der slår Camillans Queen of Asses. Supreme butt number one. Nå, du rød op. Lasagne. Hallo? Kukuk. Hej. Hej, Tigge. Hej, Bøjhård. Det er lækker vejr. Hej, Tigge. Hej. Skal du have lasagne også? Ja, det er din far. Min er stor. Du vil være stor, tung og tyk. Stor, tung og tyk. Hva? Nej, det har vi ikke. Her, Molly. Beef stroganoff i det fri. Skal du ikke have beef stroganoff? Spis. Den er meget god. Så er far fået slået sidste græs. Snoren sprang igen. Jeg trak lige en så hårdt. Lød fars bøffer. Det gjorde den også første gang, jeg slog græsset. Ja, det er måske ikke så spændende for dig, hører man altså. Det er lidt frustrerende for mig, kan du godt stå. Så måske jeg til at skille det hele ad igen. Og klippe snoren og ordne det forfra, og så slå græsset. Så efter grill. Skal du have duftet? Ja. Grill. Pølser. Vi skal snakke om grillen, Molly. Vi er ikke grillet i år endnu. Og du har aldrig grillet før. Se, Molly. Det gik ikke helt så forventet. Jeg troede, du ville komme ind foran. Så kunne du få sådan et. Men gør det mig. Jamen, okay, Voldborg. Så, altså. Hvem er Voldborg? Hvad er du, hvem Voldborg er? Du er simpelthen for, du er simpelthen for ung, du også, Kat. Jeg ved ikke, hvem Voldborg er. Hold kæft, du står snart selv. Ja, du gør det. Du står. Okay, altså, jeg har et svær i hånden og et GoPro. Den kan du ikke lige gøre et eller andet? Du står så dejligt, skat. Nu ved jeg, hvad jeg har derinde. Åh, din lede Voldborg. Hun sad før, så han så lidt mærkeligt, at jeg lige sådan en hamster. Så siger Camilla, prøv lige at spytte ud. Jeg er lige ved at filme noget. Prøv du lige. Og alt det her, det er bare råbrød, der bare sorteret fra, så der er bare vil spise kød. Du er en større krejler end din far, og du larmer mere end din datter. Farvel. Tak for dagen. Nu skal vi se. Game of Thrones! Skal du lade twerk? Nej, det er ikke sådan en kanal. Hvad er der galt med dig, skat?
skal ikke lade jer med twerk. Ej, så stille med en røv. Skal ikke sidde og twerk. Tak for i dag. Nu skal vi se Game of Thrones. Men jeg kan rest i morgen.